Og lige i dag kommer vi til en rigtig sjov video, for i dag der skal vi snakke om retinol og peeling. Og jeg tænker, vi måske lige kan snakke om, hvad som retinol og peeling er, inden der vi går i gang med at vise produkterne. Retinol det er en form for A-vitamin. Når vi kommer A-vitamin på vores hud, så bliver det omdannet til det, der hedder retinoic acid, som så virker direkte på vores celler. Det tænder ligesom for stikkontakten i vores celler. I bund og grund så gør det egentlig bare, at den naturlige proces, der sker i din hud, den fortsætter med at ske, bare en lille smule hurtigere. Og det giver god mening at gøre, når det er, at man bliver lidt ældre, fordi jo ældre du bliver, jo langsommere tager den her proces, og så er det så der, at man begynder at se lidt gammel og slidt ud. Det er også en lille hurtig opsummering på, hvad retinol egentlig kan og hvad det er. Og der findes mange forskellige slags af dem, så vi tager dem i rækkefølge fra mildest til stærkest. Paula's Choice Triple Active Total Barrier Serum. Det her det er en retinoid serum, så den bruger en afart af retinol, som hedder retinylpropionat. Altså så virker den på samme måde som retinol. Den skal bare lige igennem nogle forskellige trin, før det er, at den bliver aktiv og mere potent. Så derfor så er den mildere. Den her den er så også formuleret med en bunke af andre ingredienser, der ligesom går ind og fokuserer mere på hudbarrieren og så videre. Og den her var jeg utrolig glad for i starten af året, hvor det var, at jeg havde ægte stresshud, og mine bumser de var store cyster, og min barriere den var fuldstændig ødelagt. Og hvis vi så lige går en styrke op en gang. Kiehl's Microdose Retinol Serum. Det her det er en sådan ret mild retinolserum. Jeg mener, der er 0,1% retinol i. Den her retinol, den er ligesom pakket ind i sådan nogle bobler. Sådan så det er, at retinol ligesom ikke bare bliver sådan smækket på huden. Det hjælper også med, at det bliver optaget lidt nemmere. Det gør, at det er lidt mildere for huden. Den her er i bund og grund bare en skidegod retinolserum. Den er også parret op sammen med niacinamid og en bunke peptider, både til at berolige den røde meditation, som der kan komme af retinol, fordi retinol er en aktiv, der godt kan irritere. Og det her, det er også min kærestes favorit. En honorable mention, som også minder lidt om den her microdose, det er CeraVe Resurfacing Retinol Serum. Det er også en rigtig mild retinol serum, og som også er inkapsuleret i sådan nogle lipidbobler. Hopper vi en styrke op igen, så har vi Vichy's Lift Active 0,2% retinol serum. Det her, det er også en fremragende retinol. Den er lige et trin højere. Jeg vil altid sige, at man skal starte med den lave ende, og så bygge op. Og når vi snakker om 0,1 til 0,2 og så videre procents retinol, det er altså ret potent, bare lige så I ved det. Det her med doser og sådan noget, man skal ikke undervurdere, hvad en lav dose kan gøre for en. Mere betyder ikke bedre. Men den her fra Vichy, den er fantastisk. Den er 0,2% retinol, den er lækker, den er parret op med en helt bunke peptider også, så det er en sådan all-around rigtig god anti-age retinol, eller pro-age, eller hvad man vil kalde det. Det der også er så skønt ved det her, det er, at den fordeler sig rigtig nemt. Man behøver ikke at bruge særlig meget af den, fordi den spreder sig så nemt ud. Jeg havde min lille flaske i næsten 4 måneder, da det var, jeg havde den og havde gang i den. Og hopper vi endnu en styrke op, så har vi Kiehl's Fast Release Retinol Serum. Det her det er 0,3% retinol, og igen 0,3, det lyder ikke særlig meget, but it is strong. Så det her det er ikke noget, man skal starte på. Man starter på de lave og bygger tolerancen op, for ellers så ødelægger du din hudbarriere, så kan du få lov til at starte forfra. Den her den er så lidt sjov, fordi den har en ret kort holdbarhed, og du skal selv blande den. Den kommer med væsken i den her glasflaske, så skal man skrue bunden af, og så med sådan en pot ligesom fyre retinolen og de ingredienserne ned i, og så ryste den selv. Det gør det lidt sjovt, men retinol er også et sådan relativt ustabil molekyle, der vil meget gerne reagere med mange ting, der er omkring den. Men så for ligesom at sørge for, at den er så frisk som muligt i den lidt højere koncentration, så skal du så selv blande den. Der er mange muligheder for at formulere dem sådan, så det er, at du ikke selv behøver at blande den, så det er ikke fordi, at den her den er bedre end mange andre. Det er en god retinolserum, men den har sådan lidt en sjov tilgang til det med stabiliteten. Og så den sidste retinol for denne gang, det er Paula's Choice Pro-Retinaldehyd Dual Retinoid Treatment. Det her, det er en ny lancering for Paula's Choice. Jeg har ikke fundet at bruge den særlig længe, men i den korte tid, jeg brugte den, der var jeg meget glad for den. Her har vi at gøre med retinal eller retinaldehyd. Det er lige stadiet over retinol, så den skal ligesom igennem færre processeringer, før det er, at den bliver til det aktive, hvilket bare gør, at den er noget stærkere. Så det her, det er ikke noget, man starter med. Okay? Slet ikke. Det her, det er noget, man skal bygge en tolerance op til, fordi ellers så kommer du til at gøre skade på din hud, og det gider vi ikke. Udover retinalen er den også sat sammen med en speciel adapionid. Adaponider er sådan syntetiske former for retinol, som er mere stabile og også mere potente. Så den her, den rammer rigtig bredt. Da jeg startede med at bruge den her lige inden jeg kom på ISO, der havde jeg ret mange sådan cyster, og den her hjalp ret meget med at få dem til at passere. Men ja, igen, det her det er ikke noget, man starter på. Den er stærk, den er skøn og så videre, men stille og roligt. Slow and steady wins the race. Og så kommer vi til de eksfolierende produkter. Og lad os lige snakke om eksfoliering en gang. Når vi snakker om eksfoliering, så snakker vi om at fjerne de døde hudceller fra hudens overflade. Eksfoliering er en naturlig proces, eller shedding som det også hedder,
er en naturlig proces, som huden går igennem, hvor den ligesom fraskiller sig de her døde hudceller. Men nogle gange, ret tit faktisk, der bliver en stor del af det siddende, og for folk, der har en tendens til tilstoppetheder, eller bumser eller så videre, så kan det være med til ligesom at fremprovokere noget af det, fordi det ligesom tilstopper, hvis man kan sige det sådan. Og der er mange forskellige veje, man kan gå igennem for eksfoliering, og de hedder alle sammen noget forskelligt. Så her kommer der lige en opsummering. Vi har AHA'er. AHA'er, de er above the surface, de bliver på toppen af huden, fordi de er store, vandopløselige molekyler, relativt store vandopløselige molekyler, så de bliver på hudens overflade. Så har vi BHA. BHA, der kan man tænke på, at B'et står for below, altså det trækker dybere ind i huden. De er mere olieopløselige, derfor kan de også penetrere lidt længere ind. Og de er rigtig gode til f.eks. omkring, hvor man har porer og tilstoppetheder, til ligesom at trænge længere ind og opløse det, sådan så det er, at det kan blive transporteret ud. Og til sidst så har vi så PHA, altså med et P. Og med det, der skal man bare tænke på igen, at de bliver på huden, altså de er ovenpå, fordi de er endnu større molekyler end AHA'erne. De virker lidt på samme måde som AHA'erne, de er bare endnu større. Og vi kommer dem alle sammen igennem her nu. Dermalogicas Daily Milk Foliant. Det her er altså en relativt mild eksfolierende produkt. Den er baseret på hvedepulver, som ligesom er de her korn. Det er en blanding mellem en kemisk eksfoliering, som er den vi snakkede om lige før, og en mekanisk eksfoliering, altså en scrub. Jeg bryder mig generelt ikke om scrubs, fordi de kan rigtig nemt irritere. Det som jeg så godt kan lide ved den her, det er, at det her pulver, som der ligesom er scrubben, det opløser sig jo mere væske det er, der kommer på. Så der er ligesom sådan en indbygget safety mechanism i den her. Og den her, den er skide skøn, specielt hvis det er, at stærkere eksfolierende produkter ikke rigtig er for i. Så kan vi så gå op i en lidt stærkere eksfoliering fra samme mærke, nemlig Dermalogicas Daily Microfoliant. I stedet for hvedepulver, så er den baseret på rispulver, og udover det, så er der også noget salicylsyre i og så videre. Der er også nogle forskellige enzymer i, som også går ind og eksfolierer ret mildt. Den her, den er lidt stærkere end Milk Foliant, så derfor, hvis du er mere til den sensitive side, så start med Milk Foliant, før man går op til den her. Men i bund og grund, det er et skide godt produkt. Det er en pulverform, som du selv skal blande op, og ligesom få det til at skumme. Jeg vil ikke bruge den dagligt, men den er skide god. Dr. Jart Pore Remedy PHA Exfoliating Serum. Hvis jeg fulgte med, så har jeg også godt set, at den her den var med under mine sera. Men den her er altså skidegod, og det er et eksfolierende produkt, så derfor skal den selvfølgelig være med ind under eksfolierende også. Her kommer vi ind på PHA, den der var hernede i bunden. Igen et stort molekyl, der bliver på toppen af huden og eksfolierer meget mildt. Den her, den er fantastisk, hvis du er mere tør og sensitiv. Jeg vil igen sige, som jeg også sagde i sidste video, der er noget spearmintolie i, så hvis du er noget sensitiv over for det, så er den ikke for dig. Men hvis ikke, så er den fantastisk. Appear Peeling Mask. Den her peeling maske indeholder 2% lactic acid mælkesyre, som vi også kom ind på tidligere, er en AHA, så den bliver oppe på toppen af huden og eksfolierer der. Inden for AHA'er, der er der ligesom forskellige styrker. Min personlige favorit er mælkesyre, og mandelsyre er også lækkert. Der findes også det, der hedder glykolsyre, som er endnu stærkere. Så rangeringen, den hedder sådan glykolsyre, mælkesyre, mandelsyre. Så den her, den er altså ret mild, men stadig virkelig effektiv. Det er en maske, du lader sidde på i 10 minutter, og så vasker du den af, sjovt nok. Den er også sat sammen med skvalan og niacinamid og så videre, så den går også ind ligesom både at få fugtet huden og få plejet huden, beroliget den, hvis det er, der kommer noget irritation fra eksfoliering, fordi der kan også godt ske noget irritation ved eksfoliering. CeraVe Blemish Control Cleanser. Igen et produkt, vi har snakket om lidt før, men den her er altså bare skidegod. Den har 2% salicylsyre i sig, den er fantastisk. Skummer sådan relativt meget op, men uden at tørre huden for meget ud. Og fordi det ser sådan baseret på ceramider, så der er også de her ceramider, der fungerer lidt som en sådan lim mellem cellerne, til ligesom at give noget support til huden, hvis det er, at den godt kunne bruge en lille lapning. Dr. Dennis Gross Universal Daily Peel. Det her, det er nogle eksfolierende pads. Så der er ligesom en eksfolieringswipe, og så er der en neutraliserende wipe, som der også er noget retinol i. Så du kommer ligesom det hele igennem med den her. Det her er et super effektivt produkt, der giver dig den sygeste glow. Så i den første wipe, som er eksfolierende, der er der noget AHA og noget BHA i, sammen med en masse andet. Og det fungerer lidt ligesom det gør i de fleste kosmetologklinikker med, at de kommer en eksfolierende syre på, hvorefter det så er, at de neutraliserer den med en base. Der står, at det her det er daily peel. Det er lidt sjovt, hvor mange af de her ting, de siger, skal være daily, men jeg vil aldrig anbefale, at man eksfolierer daily, medmindre det er med det mildeste af det mildeste. Og det her, det er ikke det mildeste af det mildeste. De her, de er ret stærke, men skide gode. Vi tager lige 2 fluer med et smæk. Paula's Choice 2% BHA Exfoliating Liquid, og der er 6% Mandelic Acid og 2% Lactic Acid Liquid Exfoliating. De her to er staples. Jeg har snakket om dem i min toner-video, men igen, de er eksfolierende, så de skal også være med her. Her kommer vi igen
AHA'erne igennem, som er dem, der bliver på toppen af huden, og BHA'erne, som trænger lidt længere ind og opløser den skidt og snavs og olie, der ligesom har hobet sig op. Jeg kunne rigtig godt lide at bruge de her to sammen, men min hud er ikke så sensitiv over at bruge eksfolierende syre sammen, så det har jeg været rigtig glad for, men igen, altid lyt til din hud, og jeg vil generelt aldrig anbefale, at du eksfolierer hver dag, som jeg lige sagde. Og så det sidste produkt, som er et bodyprodukt, The Inkey List PHA Exfoliating and Hydrating Body Water Cream. Den her Body Water Cream er så lækker. Altså, den er crazy skøn. Hvis du er mere til den tørre side, skal du lige være forberedt på, at den ikke er det mest fugtgivende produkt, men den er super lightweight. Så hvis du gerne vil have noget, der bare fugter en lille smule og er tyndt og ikke, som du ikke rigtig kan mærke, så er det her din go-to, og ellers så kan du bruge den som en body serum inden under en almindelig body lotion for at give noget mere fugt. Den er baseret på PHA, igen det laveste på listen, så noget der bliver rigtig meget på overfladen og eksfolierer meget, meget mildt, og det fungerer bare skide godt. Når vi har at gøre med alle de her produkter, der er eksfolierende og som er retinol, så er det utrolig vigtigt, at du husker din solcreme. Solcreme er et must generelt, fordi alt du laver med hudpleje kan være fuldstændig ligegyldigt, hvis det er, at du ikke bruger din solcreme. Sol nedbryder alt det arbejde, som du laver med din hudpleje. Så hvis du bare gerne vil sørge for, at din hud den ikke er tør, så kan du gøre det med creme. Men i længden kommer solen kun til at hjælpe med at gøre den tørre. Udover det, når vi har med retinoler, retinoider og eksfolierende produkter at gøre, så gør det også det yderste lag af huden en lille my tyndere, hvilket kommer til at gøre, at du er mere modtagelig over for UV-strålerne. Og det gælder specielt, når vi snakker om AHA'er. Så hvis du gerne vil blive solbrændt noget hurtigere, så kan du bruge en AHA og så ikke komme solcreme på bagefter. Desuden så husk, at retinol og eksfolierende produkter, det skal du generelt bruge om aftenen, bare for at mindske den mængde af irritation, som man også kan blive udsat for, når man render rundt udenfor. Og ja, hvis du er under 18 eller 20, så skal du ikke bruge nogle af de her produkter, medmindre du ved, hvordan du bruger det rigtigt. Og specielt retinol, det skal du holde dig fra, medmindre du har akne, og du har fået det at vide af din læge. De her produkter er skønne, og de fungerer rigtig godt, men din hud kan selv, når du er i den alder. Og hvis ikke den kan selv, så er det der, at du skal have noget hjælp fra en professionel. Fordi hvis du ikke ved, hvordan du bruger det her ordentligt, så kommer du til at ødelægge din hudbarriere, og når du ødelægger din hudbarriere, så er der en større risiko for, at der kan ske alt muligt andet. Det kan være ar, det kan være mere akne, og i værste tilfælde, hvis det er, du bruger en helvedes masse produkter, så kan det føre til allergi og eksem og mange andre ting. Hudpleje er en fantastisk størrelse, men det er altså heller ikke noget legetøj. Det skal vi altså lige huske. Men ja, nu har jeg været nok sur for nu. Tak for at se med. Og så må I meget gerne kommentere, hvad har jeres yndlingsretinolprodukt eller eksfolierende produkt været i år? Igen, jeg har brug for inspiration til det nye år. Ciao!